Jeg vil gerne sige velkommen til venner af DM Promissio, som er her fra i dag af. 65 år i hvert fald. Og så er vi stadigvæk i stand til at forny os. Hvem er det, når man er 65, stadigvæk i stand til at forny sig, skifte navn? Men vi er jo stadigvæk de samme. Og det vidner jo om, at vi er med i noget, sådan ser jeg det i hvert fald. Vi tør godt flytte os lidt. Også flytte os derhen, hvor ikke alle synes, det her er det ikke lidt for flippet, er det ikke lidt for mærkeligt. Det er jo ikke bare nemt, det her. Og der er også nogen, der synes, er det nu rigtigt at flytte sig sådan? Nu har vi helt sådan i så mange år. Vi våger skridtet, og det er det, vi gerne vil markere i dag, at det er det, vi har turde gøre. Og det har vi gjort, fordi vi tror på, at der er en, der står bag både navnet og også som bevægelse, der holder os fast og vil holde os fast på, hvem vi er og hvad vores opgave og mission er.